lige lave mit super smarteste træk der. Prøv se her. Vi har det mit. Så kører jeg videre. Det var et af mine bedste for vi kan også gøre. Og i går der var der mål. Ja. Action. 1, 2. Nej, det kan være mig. Wow. Yeah. Igen. Ja. Sådan der, det var mit trick. Prøv lige flytte jer alle sammen. Nej, det var bare det. Det var farligt. Wow. Det var flot. Så ser man amatør her. Nej. Amatør. Vi er nede på battet. Nede på battet, ja. Det er der, jeg laver trick. Wow. Hvad siger du så? Så amatør. Nej. Amatør. Amatør. Prøv det her.